tredje Karmapa i Tibet for 1000 år siden, sagde i kærlighedens øjeblik, kommer sindets nøgne natur langsomt til syne. I kærlighedens øjeblik kommer sindets nøgne natur langsomt til syne, at the moment of love, the essence of mind nakedly dawns. Lidt senere, så siger Rumi, sufimesteren i Persien, knus vinglasset og fald ind mod glaspusterens åndedrag. Og de to tekster udtrykker hver sin side af det ekstrem, al udvikling finder sted inden for karmapans kærlighedsmæssige smelten, hvordan dybden i os selv langsomt i kærligheden kommer til syne, og Rumis brud, altså opdag det dybere aspekt på virkeligheden ved at knuse glasset og lade dig falde eller styrte ind mod der, hvor tilværelsen kommer fra. Chokket og hengivelsen. Så hengivelsen, det kan for eksempel være hengivelsen til musikken. Og det gør man ved på en måde at lade sig blive musikken. Man slipper langsomt den hinde, der adskiller en fra tonerne. Man inviterer tonerne helt ind i kroppen, eller flyder selv helt ind i tonerne. Ligegyldigt hvad retning de tager ind. Korte brætte skift. Prøv at mærke den lille rystelse. Man troede lige, man hvilede ind og blidt blev vugget af tonerne. Og så pludselig, uden varsel, så kommer chokket, slangen, der rejser sig. Mærk vågenhed ind i dig selv. Læn dig væk fra tonerne ind i det sted, hvor dit nervesystem ryster en lille smule. Og se om du kan finde det sted, som er hjemme i dig selv. Det er meget, hvordan omgivelsene gør. Det som er centreret, vågen. Det sted hvor du kigget ud på verden fra når du var 3 år, 9 år. Den bevidsthed der kigget ud af øjnene når du var 19, 20.
20, 30, 40, 50, hvor end du måtte befinde dig på dit livstog lige nu. Mærk det sted. Som er hjemme. Som er våken med det abrupte og våken i flyte angivelsen. Zen-buddhismen er en af de spirituelle traditioner, der har perfektioneret brudet, altså det abrupte i opvågningen. Rigtig mange af zen-historierne, de er formuleret, de har den her skarpe opvågningskant. Hvis du møder en Buddha, hug ham ned. Og ideen er selvfølgelig, at man kan aldrig møde det oplyste niveau uden for sig selv, fordi man har det indvendigt. Så hver gang man tror, at det er uden for en selv, så er man på fejl spor. Og det er så formuleret med den der, hvad skal vi sige, hjertelig spirituelle brutalitet. Møder du en Buddha, hug ham ned. Eller bare titlen på et berømt zen-værk, Zen Mind. Zen-bevidsthed, tankestreg, og så tænker man, wow, nu kommer forklaringen på zen-bevidsthed. Hvordan er den? Og så fortsætter den beginners mind. Det er begynderens bevidsthed. Det er jo et chok. Helt ind i bogtitlen. Hvad for noget? Det højeste, det findes hos begynderen. Prøver det nå å finne mot det. Til å oppleve øyeblikket helt friskt. Som en begynner. Som om vi trekker vær for aller første gang. Sensasjonen. Det unike. Å ta en innånding. Som vi ser ut av verden for alle. Ser vi ut på verden for aller første gang. Friskheten. Selv om vi sitter i våre vante omgivelser, hvis vi gjør det. Så finn mot deg til å ture og se det. Som om vi så det for aller første gang. Samtidig har denne meningsfulle sentrering hjemme i oss selv. Meditationslæreren Jesper Bertelsen, han har et meget smukt kapitel af en af sine bøger, skrevet under overskriften Ferie og Fare, som den ideelle tilstand, eller det ideelle miljø, indstilling til meditation. På den ene side er det som om, vi er på ferie, vi sidder på stranden, børnene bader, solen varme, havet, vi skal ikke noget. Idyllen ved feriemiljøet. Det er den ene halvdel af meditationen. Den dybe fysiske afspænding. Tilliden
og kærlighedsfølelsen. Og så det andet sted, et sekunds uopmærksomhed, og et barn er druknet. Det tager under et minut at drukne. Og de fleste af de børn, der drukner, de drukner nogle få meter fra forældrene. Man når ikke at opdage det, pludselig er de væk. Vi har vel alle sammen oplevet det. Pludselig kommer der en meddelelse, en opringning. Et menneske er dødt, blevet meget syg, og så er alt pludselig forandret. Så mærk det igen, stranden, vandet, ispapiret, kærligheden, og så havets kolossale farlighed. Alt det, vi ikke kan styre. Ferie og fare. Hengivelsen. Og de uundgåelige chok. Betydningen av å trene, nærvære, være til stede, med livet så som uforutsigbarhet. Igjen Rumi skriver, hold me to the fire, but although I die, I know for whom and why. Så hold mig til ilden. For selvom jeg dør, så ved jeg hvorfor og for hvem. Så vær ved nærværets brændpunkt. Lev livet, mens det endnu er her. Mens vi er her. Veninde, vi har som arbejde i hospicebevægelsen, og som har fulgt mere end 100 dødsprocesser. Hvad har betydning for, hvilken død et menneske får? Og hun sagde egentlig kun to ting. Har du elsket nok? Og har du kunnet finde et dybere perspektiv at dø ud fra? Siger man, at oplevelsen af, at tiden er en kontinuitet, altså at vores liv er noget, der fortsætter langs en tidslinje, det er en illusion. De store zenmestre har sagt, at hvis man virkelig er til stede, så dør man hele tiden. En zenmester sagde, at jeg dør i brusebadet og reinkarnerer ved morgenkaften. Jeg dør ved havregrøden og genfødes igen foran mine elever. Så hver situation, hvis man er virkelig nærværende, er et fuldt liv. Og når hver situation
afsluttes, så mister man noget uigenkaldeligt, fordi det her øjeblik, det kommer aldrig igen. Så på en måde svæver vi hele tiden i den fortsatte hengivelse til den kreative nyskabelse i hvert øjeblik. Og uafbrudt udsættes vi for chokket, hvis vi tør se ind i, at det her øjeblik, det kommer aldrig igen. Så lad os mærke det lige nu. En portal ind til det nuværende øjeblik og mærke kroppen, hvordan kroppen har det. Og spænd af kroppen. En anden portal ind til det nuværende øjeblik og lytte indad mod åndedrættet. Så meget information i hvert åndedrag omkring hvert øjebliks kompleksitet og enkelhed. En portal indad mod det nuværende øjeblik i hjertefølelsene. Vigtigheden af at praktisere til stede. En fjerde mulighed for at komme til stede er også at mærke gennem sansene. Sanse livet. Sanse hvordan det er lige nu. Hvilken duft passerer forbi næsebordene. Lydbilledet. Huden mod luften, huden mod tøj, hud mod hud. Kærlighedsrelationer. Hjerterum, bevidsthedsrum. Beginner's mind, begynderens sind, i forhold til den information, der kommer ind, indenifra, og impulser utenifra, så kommer vi til stede. Musik, der spiller lige nu, kommer aldrig igen. Og de mennesker, der bærer de her stemmer, har et eller andet tidsrum tilbage at leve i, men går vi langt nok frem i tiden, så er de væk. Og der er ingen erindring om den her situation. Den rystelse, der ligger i at tænke på døden, den fører en et meget medfølende sted hen i virkeligheden, nemlig hen mod det, der virkelig har værdi. Muligheden for i hvert enkelt øjeblik at være venlig og nærværende. Dalai Lama siger på en måde, der både rummer hengivelse og chok. Vær venlig og nærværende mod andre mennesker, når det er muligt. Det er hengivelsen, så kommer chokket. Det er altid muligt.